Og nu skal vi så kigge lidt på de parasympatiske nerver af vores kranienerver, og så også lidt omkring, hvordan der bliver sendt sympatiske fibre sammen med nogle af vores kranienerver til kirtler og lidt forskelligt i hovedhalsregionen. Så vi skal starte med at kigge på de parasympatiske nerver, og de 4 parasympatiske kranienerver, vi har, det er kranienerve 3, 7, 9 og 10, nervus oculomotorius, nervus facialis, nervus glossopharyngeus og nervus vagus. I den her video kommer vi til at gennemgå alle undtagen nervus oculomotorius. Så hvis vi starter med nervus facialis, den 7. kranienerve, så afgår den fra 2 rødder i medulla oblongata, og de her 2 rødder hedder, eller det er så en motorisk rod og en sensorisk og parasympatisk rod samlet. Den motoriske rod er noget tykkere end den sensoriske og parasympatiske komponent. Så er det sådan, at resten af facialis forløb kan deles op i 3 stykker, og det er i forhold til dens forløb i basis cranii interna, og hvordan den løber i den her sådan hvide bakke, jeg har fået tegnet her. Det er pars petrosa i basis cranii, og det er, hvis I ser kraniet her, så er der altså omkring det her stykke, vi ser her. Og det er altså det, jeg har fået tegnet her. Så det første stykke, eller alle de 3 stykker, er ud fra dens forløb og retning. Så første stykke løber fremad og lateralt, indtil den løber ind i pars petrosa i et hul, som hedder porus acousticus internus, og det fortsætter den så ind i til meatus acousticus internus. Så løber den over og laver et skarpt knæk omkring 130 grader, siger man, at den skifter vinkel, og løber så bagud og lateralt. Og i det her knæk, så får vi dannet sådan en tykkere ansamling af nerver, som hedder ganglion geniculi. Og det er primært, fibrene, eller sådan nervecellelegemerne til de sensoriske fibre, der ligger i det der ganglion. Så hvis vi starter med, eller måske kan jeg lige forklare, i det 3. stykke, der descenderer den bare, der har den bare et nedadgående forløb, hvor den til sidst går ud i foramen, stylomastoideum. Og så kan vi ligesom tage et stykke af gangen og gennemgå, hvilke nervefibre, der går derfra. Så omkring ganglion geniculi, der får vi dannet vores nervus petrosus major. Den forlader ligesom pars petrosa igennem hiatus canalicus nervi petrosi majoris. Altså et hul i knoglen, og så løber den ligesom, så har den stadig sit fortsatte forløb inde i kraniet, så det her stadig basis cranii interna. Den løber på et tidspunkt ovenpå foramen af lacerum, og det var det her hul, der egentlig ikke var et hul, men var dækket af noget bindevæv, og sådan ligesom, at hullet er dækket. Omkring det her hul, der løber den sammen med en anden nerve, der hedder nervus petrosus profundus. Og den her nervus petrosus profundus kommer med sympatiske tråde fra vores plexus caroticus internus, altså netop fra vores sympatiske nervesystem omkring arteria carotis interna, så løber der netop de her fibre, sympatiske nervefibre, som så danner et samlet netværk, der hedder plexus caroticus internus. Og fra den, husk nu, arteria carotis interna ligesom løber i omkring hjernen, ikke? Så den løber inde i basis cranii interna. Og det er altså herfra, vi får dannet en separat nerve, der hedder petrosus profundus. Det løber sammen med nervus petrosus major. Husk nu petrosus, fordi det ligger i relation til pars petrosa her. De løber sammen og danner en nerve, og den nerve, den løber ind til canalis pterygoideus. Det er altså her, den forlader kraniet, eller basis cranii interna, i et hul, der hedder canalis pterygoideus, ind til fossa pterygopalatina. Og fordi den forlader igennem hullet canalis pterygoideus, hedder den også nervi canalis pterygoidei, når den har slået sig sammen, de her 2 nerver. Men det er et meget kort forløb. Men der hedder den altså nervi canalis pterygoidei, og kommer ind i vores fossa pterygopalatina. Og her i fossa pterygopalatina får den dannet ganglion pterygopalatinum
der så sender nogle fibre, som vi har talt om tidligere, til nervus trigeminus. Og det er nervus trigeminus' anden hovedgren, nervus maxillaris. Den sender sine grene til igennem ganglion tergopalatinum. Et af de nerver, som vores nervi canalis eller nervus canalis tergoidea sammen med ganglion tergopalatinum egentlig løber med, er nervus zygomaticus, som netop kommer fra maxillaris. Nervus zygomaticus forløber sådan, at altså, den har jo ligesom sit særskilte forløb, men udover det, så har den ligesom en gren, som den sender til en anden af vores trigeminusnerver, nervus lacrimalis. Den kommer jo fra ophthalmicus, men husk nu, trigeminus, den er jo rent sensorisk. Så nervus lacrimalis løber omkring glandula lacrimalis til laterale del af øjet, men det er jo den sensoriske del. Og det er her facialis ligesom kommer på banen, ikke? Så nervus canalis tergoideus løber ind i fossa tergopalatina til ganglion tergopalatinum, og her forløber noget af nerven sammen med nervus zygomaticus, og der bliver afgivet en gren til nervus lacrimalis, der hedder ramus communicans cum nervi zygomaticum, eller zygomaticus, det må I selv om. Og det er altså de her fibre, der løber til glandula lacrimalis og tager egentlig tårekirtlen og innerverer den parasympatisk. Så er det sådan, at der er nogle af de her fibre fra ganglion tergopalatinum, der også løber med nogle andre grene fra maxillaris og løber til næsehulens og ganens kirtler. Så det var altså det første stykke af nervus facialis, altså den første gren der, nervus petrosus major. Så i andet stykke er der ikke nogen nerver, der bliver afgivet, men husk nu, vi har den her ganglion geniculi, der ligger imellem første og andet stykke. Så i tredje stykke, inden den forlader kraniet, så får den afgivet nogle nerver. Først afgiver den en nervus stapedius, som løber til musculus stapedius, og så afgiver den chorda tympani. Chorda tympani var den, vi talte om i forbindelse med mundhulen, fordi chorda tympani, den skal til sidst ende ud til nogle smagstråde på tungen. Og måden den forløber til smagstrådene på, det er, at den først den bliver afgivet lige efter stapedius i omkring mellemøret, og på et tidspunkt så forlader den mellemøret igennem fissura petrotympanica. Og her så fortsætter den ned i spatium lateropharyngeum, hvor vi har vores kar- og nerveforløb lige ved siden af pharynx på hver sin side af halsen. Og her i spatium lateropharyngeum, på et tidspunkt så slår den sig sammen med, kan vi se, det her er, chorda tympani, den gule, og den grønne her er en anden gren fra nervus trigeminus. Og hvis vi går tilbage her, så kan vi se, det er nervus maxillaris fra nervus trigeminus. Nervus maxillaris her fra trigeminus løber i farmen ovale, og på et tidspunkt, så en af de grene, den giver, det er jo så nervus lingualis. Og det er altså med den her nervus lingualis, at chorda tympani, den slår sig ind og følges med nervus lingualis, og i løbet af det her forløb, så laver den også et ganglion submandibular. Efter det her ganglion submandibular, så får den afgivet løbende en masse smagstråde til den forreste 2/3 af tungen, og så får den afgivet nogle parasympatiske fibre til glandula submandibularis, glandula sublingualis og generelt spytkirtler til alle de små spytkirtler i kinden, læberne, mundbunden og tungen, som vi ikke har givet særskilte navne til. Så på den måde så er de fleste spytkirtler i ansigtet jo innerveret af nervus facialis. Vi har en undtagelse, det kommer jeg til senere. Så det her var chorda tympani med sine smagstråde og parasympatiske fibre til mundhulen. Så i tredje stykke, der løber, som sagt, nervus facialis, den forlader jo kraniet igennem for armen stylomastoideum. Og der kan man huske, at den har nogle nerver til nogle muskler, der ligger omkring stylomastoideum. Fordi den afgiver nemlig en gren, det hedder auricularis posterior, der primært er motorisk, men har en lille sensorisk komponent. Den her auricularis posterior, den afgiver nemlig nogle motoriske grene til musculus stylohyoideus og venter posterior
af digastricus, og til sidst også venter occipitale af musculus epicranius. Og den lille sensoriske del, den har, det er omkring ydre øre. Så har vi også talt om, hvordan nervus facialis den løber ind til ansigtet, hvor den perforerer vores glandula pituitaria, eller parotis, det vil sige vores store spytkirtel ud på hver sin side oven på musculus masseter. Og når den perforerer vores spytkirtel, så laver den 5 grene, og de her 5 grene er de grene, der går til ansigtets mimiske muskulatur. Men selvom at det er nervus facialis, der perforerer den her glandula pituitaria, så er det en anden nerve, der faktisk innerverer glandula pituitaria. Den nerve, vi skal kigge på nu, det er den 9. kranienerve, som også er en parasympatisk nerve. Det er nervus glossopharyngeus. Nervus glossopharyngeus forlader kraniet gennem foramen jugulare. Det gør den så sammen med 10. kranienerve vagus og noget af 11. kranienerve accessorius. Lige efter den har forladt foramen jugulare, så laver den 2 ganglier, et ganglion superius og et ganglion inferius. Og så er det vigtigste forløb, det kan vi lige starte med, det er, at den afgiver en nervus tympanicus. Den her nervus tympanicus, den slår ligesom en sådan slynge, der ligger lidt på forsiden af karotiderne, og så løber den op i et hul, der hedder canalis tympanicus, ind til mellemøret. Og inde i mellemøret, der danner den et plexus, der hedder plexus tympanicus, der står for det parasympatiske, eller den sensoriske innervation af mellemøret. Og det her bliver, den her plexus tympanicus bliver samtidig også dannet af nogle sympatiske fibre fra plexus caroticus internus. Så det er altså de her begge dele, altså både tympanicus og plexus caroticus internus, der er med til at danne vores plexus tympanicus. Nervus tympanicus, den fortsætter så ud også i, husk fjeldbenet her, ikke? Pars petrosa, og forlader ligesom mellemøret på et tidspunkt som en nervus petrosus minor. Den her petrosus minor, den forlader kraniet sammen med nervus maxillaris i en foramen ovale, og lige under den bliver der dannet et nyt ganglie, der hedder ganglion oticum. Ganglion oticum har ligesom de parasympatiske fibre, som skal løbe sammen med en af trigeminus nerver. Det er, en gren fra nervus maxillare eller mandibularis, og det er den gren, der hedder auriculotemporalis. Husk, den går ligesom på bagsiden op mod øret temporalt, ikke? Men måden eller forløbet af nervus auriculotemporalis er jo sådan, at det er den eneste nerve fra trigeminus, der egentlig løber bagud, og det gør den først ved at perforere glandula pituitaria. Og i det her forløb af auriculotemporalis, hvor den perforerer glandula pituitaria, der får vi afgivet de her fibre fra ganglion oticum, som oprindeligt kom fra nervus glossopharyngeus. Så det er de her parasympatiske fibre, der ligesom kommer til glandula pituitaria. Så nu prøver vi igen. Glossopharyngeus afgiver en tympanicus, der løber i mellemøret og kommer ud af kraniet som en petrosus minor, løber i foramen ovale, laver en ganglion oticum, som så sender fibre ned til sammen med auriculotemporalis til glandula pituitaria. Det var de parasympatiske fibre til glandula pituitaria. Der kommer også nogle sympatiske fibre til glandula pituitaria, og de kommer fra plexus caroticus externus. Så alle de andre plexer, vi har set på indtil videre, de kommer så, eller alle de sympatiske fibre, vi så, eller innervation, vi så på indtil nu, kom jo fra plexus caroticus internus, men tilsvarende har vi altså også en omkring vores plexus, omkring vores arteria carotica interna, hvor at de sympatiske fibre, de løber. Yes. Så det var nervus glossopharyngeus. Noget andet om nervus glossopharyngeus, det er, altså, det skal I kun vide lidt overordnet. Den danner et plexus, der hedder plexus pharyngeus, omkring pharynx,
Og her så innerverer den også musculus stylopharyngeus. Husk at vagus tager resten, ikke? Og udover det, så har den også en gren, der hedder ramus sinus carotici. I behøver ikke at kunne navnet på den her gren, men der løber en gren, og den her gren, den løber til karotiderne omkring bifurcaturen. Og det er nemlig sådan omkring vores karotider, omkring bifurcaturen, altså det vil sige omkring arteria carotica interne og eksterne, der har vi noget, der hedder en sinus og glomus caroticum. Sinus dækker over den her del af, af tegningen. Det er en udvidelse af carotis interne, i karvæggen, hvor vi har baroreceptorer. Baroreceptorer, de registrerer blodtryk, det er jeg prøvet at skrive sådan med BT, så de registrerer løbende blodtryk og sender ligesom det her input til hjernen og fortæller os omkring, om vores blodtryk er, som det skal være. Så har vi noget andet, der hedder glomus caroticum. Det ligger lige omkring bifurcaturen her. Det er lidt mere affladet, sådan en celle, ansamling, sådan epitelceller, der har kemoreceptorer. Kemo, altså de har nogle receptorer for nogle kemiske stoffer, og det den primært skal registrere, det er iltniveauet i blodet. Så på den måde, så har vi altså to strukturer her, som er baro- og kemoreceptorer, og deres navne er sinus og glomus caroticum. Og de her input, kan man sige, både om tryk og om de kemiske stoffer, eller om iltniveauet, de kommer igennem ramus sinus carotici fra glossopharyngeus. Yes. Så i den forbindelse kan vi også tale lidt om nervus vagus. Meget hurtigt. Vagus har jo rigtig mange ting, den innerverer, så det går vi altså ikke i detaljer med i den her video. Og vagus' vigtigste innervationer, kan man sige, ligger jo i indre organer i thorax og abdomen. Men her så gennemgår vi ligesom bare forløbet i hovedhalsregionen. Nervus vagus forlader også kraniet i foramen jugulare, og nu, fordi der ikke er plads på tegningen, så tager vi den altså hernede, men de ligger altså også højt oppe sammen med glossopharyngeus osv. Så når den har forladt kraniet gennem foramen jugulare, får den også dannet et ganglion superius og inferius, og omkring niveau på med ganglion inferius får den lavet nogle grene, der hedder rami pharyngeus, som løber til plexus pharyngeus, og her så innerverer det samlet ganes og svældes muskler, så nu tager vi det bare overordnet, så omkring oropharynx og så videre. Yes, og så afgiver den nogle grene. Vi kan starte med, at den på hovedet ligesom afgiver, eller på ydersiden af hovedet, så giver den en ramus auricularis, og det er bare, ydre øregang og trommehinden, at den innerverer der. Så har den nogle grene til omkring larynx. Vi har talt om den her laryngeus superior, der har 2 grene. Den her laryngeus superior, den har en ramus externus og en ramus internus. Ramus externus er motorisk, og internus er sensorisk. Så externus, den tager den der musculus cricotyreus, mens ramus internus er den, der perforerer membrana thyreoideae og innerverer ligesom larynx indefra sensorisk. Så har vi den her nervus laryngeus recurrens, der havde 2 forskellige forløb på højre og venstre side, omkring truncus brachiocephalicus og omkring aorta bune på venstre side. Og det sidste, vi lige skal have med, det er selvfølgelig, at den innerverer organer i thorax og abdomen, som I ikke skal kunne på det her semester. Jeg fik gennemgået lidt overordnet omkring nogle smagstråde før. Vi kan lige tage resten af tungen her også. Så det er sådan, at nervus vagus jo også har lidt noget, hvad skal man sige, nogle smagstråde bagerst, i princippet ikke en del af tungen, men helt bagerst i ganen. Og det er den her tegning her, hvor vi har tungen,
Og vi har lige talt om, hvordan nervus facialis ligesom havde nogle smagstråde til den forreste 2/3 af tungen, og nogle parasympatiske fibre til nogle spytkirtler. Så har vi den bagerste pars postsulcalis. Det her var præsulcalis, og det her postsulcalis, som hvor smagstrådene kommer fra nervus glossopharyngeus. Så den gren manglede jeg lige før. Men det er nervus glossopharyngeus, der tager den bagerste tredjedel. Og til sidst har vi den del af tungen, eller det er jo ikke rigtig en del af tungen, men det er grænsen mellem tungen og epiglottis, der hedder vallecula epiglottica, hvor vi også har nogle smagstråde, som så bliver taget af en ramus internus, hedder den, fra nervus vagus, den 10. kranienerve. Jeg ser lige hurtigt, om vi mangler noget her. Yes, så bare overordnet, hvis I lige zoomer lidt ud. Så I lige kan få et billede. Sådan der. Så husk, at de fleste, stort set alle spytkirtler i ansigtet bliver innerveret parasympatisk af nervus facialis, undtagen glandula pardidea, som bliver taget af nervus glossopharyngeus.